Jeg har tænkt mig at putte noget afrikansk chili på den her meget pæne plante, som Alex så kommer til at snuse til. Alex! Ja. Kommer du ikke lige ud? Ja. Den der plante, ikke, som mor købte, ikke, den dufter virkelig godt. Prøv at lugte til den. Lugter ikke. Bobby! Og dumme svin.